sådan på paintballbanen. Direkte på FSB's Facebook-side. Så gør jeg nu så også om en rækkefølge. Det er ellers fedt, det bruger for mange hits. Ja, det tror jeg også. Må jeg ikke få en gang mere, det er sjovt. Skæv kineser. Bliv stående der, det er fint. Nej, hallo. Sværsten. Hvem starter? Det gør jeg. Det er flot. Også vend røven til det også. Kæft, den Taliban kriger. Vent om. Er der noget i? Han kunne mærke den sus forbi. Er det ikke noget i? Jo. Næste. Han er bedst ud over, man skal bare sætte lige på. Man skal bare sætte lige på. Hey, har du det her? Sæt fuldstændig lige på. Det kommer til grund, når du stræder. Lad være at anspænde dig så meget. Sorry, dude. Det kan han ikke mærke, nej. Men det er fucking nøjeren. Nu har vi ligesom sat nøjeren-faktoren op. Det er godt. Ikke på hovedet. Prøv lige at forsigte længere ned. Kan du mærke det? Næste. Så du ved, jeg ikke skyder efter. Du skal vise det her. Det var tæt på. Det er godt lege ham. Kom til. Skyd du nu bare. Det ramte penge. Det var det. Den var ikke skudt. Ja, jeg mangler. Nu kan du filme, når de rammer Mozart her. Nej, ellers er det som skudt. Ja, det kan godt nok. Ja. Ram skulderen. Den er ramt engang. Ej, fuck, man. Det er bare... Så er det situationen. Back now! Du slap billigt. Smak ved det høje. Jeg får så livet. Så. Ja. Hov. Ja, det er faktisk mad derinde. Hvad skal vi have? Jeg tror, du skal derhen af. Ja. Så. Skal du lige åbne. Hvad er I mest til? Ikke en kærlighed, en almindelig høn, ikke? Ja. Den er lige ved at være suppeklar. Der er ikke lov til den her. Hvad? Der er ikke lov til den her. Nej, du skal bare tage, det du gør, det er at holde den i fødderne. Ja, men det er ikke noget, der bliver smattet. Det er sådan her. Nej, jeg kan ikke komme derind nu. Bare glat. Hønselure. Det er simpelthen ikke det der. Du skal overfange ind i de der sort-hvide. Så når du gemmer dig så op i hjørnet der, så tror de alle sammen kan... Spred dig. Spred armene ud. Spred armene ud. Armene ud. Yes. Skal jeg ind i dem med gods på? Der er den. Tag den der. Den er god, mand. Sådan der. Yes, du har den nu. Så fat i halsen og fat i fødderne. Ja.
Fødderne, det er det vigtigste. Sådan der. Yes. Og en gryde. Det er ikke lækker herinde, hva'? Ja, men lad os bare drukke det her, så tager jeg gryden i hånden. Du skal bare holde den der. Den kan alligevel ikke. Du skal holde den. Det er vigtigt, du ikke får det sådan. Den kan, du skal bare holde den sådan der. Eller lad os bare... Ja. Så er der aftensmad. På den anden side. Er der en, der gider at holde den? Ikke nu. Ja, men skal nogen til at holde hovedet også? Ja, men er I klar? Ja, den kører. Så det kan du klare selv. Nu skår det. Sætter du? Løbe bagefter, eller? Ja, den skal løbe bagefter. Er I klar? Selvfølgelig. Igen, kom så. Yes. Den bruger lidt løv. Den mærker det. Altså, den røster slet ikke. Nej, for noget. den var færdig første gang. Ja. Det var fjerne på den anden side, ikke? Ja, det var det. Nu har jeg gjort det værste stykke. Tager I så fjerne af den? Nej, det gider jeg nemlig ikke. Ja. Ja.